Hej, jeg er Leila fra My Copenhagen Kit. Jeg vil gerne vise jer et af vores absolut favoritprodukter. Det er den her ramme fra rammen, hvor man kan sætte de tegninger ind, man får fra den lille guldklub. Den er smart for det første, fordi man så har alle tegningerne samlet et sted. Og for det andet, fordi den guldklub, vi i hvert fald har derhjemme, han er super stolt over for tegningen vis op i sådan en her flot ramme. Og går stolt rundt og kigger på den hver dag. Og det er simpelthen så nemt, for man sætter bare tegningen op, man får. Her op til rammen og trykker ind, så den er i alle hjørnerne, og så sidder den der.